Men skal vi ikke få forfatterne på scenen? Og så er det altså også mennesker, vi kender i rollen som skarpslebne debattører, som er med i de, hvad skal man sige, værdikampe, der er i de her år i Danmark. Der er 1000 fængsler, der venter på en genre som roman. Men den er alt det modsatte af fængsel. Den er en genre, der står fuldkommen åben for, hvad du kan og vil bruge den til. Din forpligtelse er over for to ting, efter min mening. Det er over for sprog. Det er at undgå klichéer. Det stod meget pænt, at du overhovedet ikke noget at skrive om. Og så tog det 20 år, og så havde jeg selvfølgelig, nu har jeg pludselig noget at skrive om. Fordi der var en blanding af det, jeg vidste noget om, med flygtningepolitik, journalistik og politik. De tre ting, som jeg mest har beskæftiget mig med. Og så skrev jeg den her roman, som hedder Flygtningen på 3 måneder. Og jeg synes også, at det er en meget vigtig del af romankunstens berettigelse, at den bare er der, så at sige. At den ikke skal noget, at man ikke kan kræve noget af den. Men der er jo forskellige former for romankunst, som optræder side om side. Og når Carsten siger, at det handler ikke om samfundet, det handler kun om den forfatterstemme, som taler til læseren, til det enkelte individ. Ja, det er jo rigtigt, men samfundet er jo en sum af individer. Hvor skal jeg blive forfatter? Det skal du sandelig også kun, hvis du ikke kan lade være. Man skal kun blive forfatter, hvis man har en meget, meget stor fortælletrang. Hvis man synes, man har noget at sige, og hvis man har noget at fortælle om, fordi ellers kan det jo være lige meget. Den letteste måde at gøre det på, det er at sætte sig ned og skrive. Og skrive færdigt. Fordi der er forskel på forfattere og dem, der gerne vil være forfatter. Det er, at forfatterne, de skriver deres bøger færdigt. Skriv så meget som muligt. Og frem for alt, i stedet for at sidde og vente på inspirationen og føle, at det er en højere indskydelse, som man skal sidde og vente på, mens man ingenting foretager sig, så betragt det nærmest som et kontorarbejde, et 9-5 job. Få nogle vaner, skriv hver dag. Også selvom det virker ikke særlig inspireret i begyndelsen. Fordi jeg synes, at disciplin er vigtigere end inspiration. Og at inspirationen som regel er barn af disciplin. Der er det jo med at gå i gang. Der er det jo med at sætte dig ned og prøve at skrive en novelle. Der er det at prøve at skrive digt. Der er det at prøve at kaste dig ud i det. Min første roman skrev jeg som 49-årig. Altså de første 50 sider sendte jeg til en, der havde forstand på bøger. For jeg tænkte, jeg gider ikke at sidde og skrive 500 sider, hvis det er noget lort alt sammen. Jeg tror, at den enkelte godt ved inde i sig selv, om de har et eller andet form for talent til at skrive. Og det er jo helt, være selverkendende. Kan jeg det her? Ikke? Altså det er jo ikke bare lysten driver ikke værket. Jo, lysten driver en høj grad af værket. Men alligevel have en vis erkendelse om, kan jeg fortælle en historie, så andre gider lytte? Kan jeg gøre det mundtligt? Altså, hvis du kan gøre det mundtligt, kan du måske også gøre det skriftligt. Eller falder alle andre i søvn og kigger pigen væk, hver gang jeg begynder at fortælle en historie. Tag det roligt. Vent lige lidt. Det er ikke sikkert, at den her skal udgives. Det er ikke sikkert, at den er god nok. Take it easy. Lad være med at være så hammer professionel fra starten af, hvilket jeg var, fordi mine forældre var forfatter. Så jeg var jo vant til, at man skrev bøger, og så skrev man dem færdigt, og så udkom de. Men jeg skulle måske have givet mig selv lov til lige at finde ud af, hvem jeg var som forfatter, før jeg sendte det til udgivelse. Så kan jeg ikke sige andet end, at så skriv, sæt dig ned og fortæl, hvad du har på hjertet. Og så vil du nok opdage, at de første udkast måske kan blive bedre. Måske har du ovenikøbet en lærer, der kan læse dem og diskutere dem med. Eller du lægger dem til side og finder dem frem igen nogle måneder senere og ser, hvordan de nu virker på dig, om de virker som totalt funklende perler af kunstnerisk mesterskab, eller de måske er lidt ufærdige endnu.